Jeg har fået til opgave at fortælle om funktioner, hvor jeg her vil redegøre for potensfunktioners egenskaber. Jeg vil gennemgå beviset for bestemmelse af forskrift for en potensfunktion givet ved 2 punkter, og så vil jeg redegøre for væksten for funktionstyperne lineær, potens og eksponentiel. Jeg vil starte ud med at redegøre for potensfunktioners egenskaber. Men hvad er en funktion? En funktion kan forstås som en maskine på den måde, at når man kommer et x ind i den, så spytter den et y ud på den anden side. En funktion beskriver en sammenhæng mellem 2 variabler, nemlig x og y, hvor x er den uafhængige variabel, mens y er den afhængige. Med det menes der, at vi selv kan bestemme, hvilket x vi kommer ind i maskinen, mens vi ikke selv er herre over, hvad der kommer ud af den igen. Vi kan altså sige, at y afhænger af, hvilket x vi kommer ind i maskinen, eller at y er en funktion af x. Dette giver forskriften y er lige med f af x. En potensfunktion kan defineres som den tredje vigtigste funktion ud over lineær og eksponentiel. Et eksempel på en potensfunktion kunne være y er lige med 5 gange x i anden, men den generelle forskrift lyder dog y er lige med b gange x i ane. Forskriften betegnes som en potensfunktion, idet den består af potensen x i ane med en fast eksponent a og det variable grundtal x. Derudover består den af koefficienten b, som der ganges på. En potensfunktions egenskab lyder, at når x-værdien stiger med en fast procent, så stiger y-værdien også med en fast procent. I forhold til grafen, der kan man ofte forveksle grafen for en potensfunktion med grafen for en eksponentiel funktion. Grafen for potensfunktioner kan have mange forskellige udseender. Det afhænger helt og aldeles af variablerne a og b. Og billedet vi ser her, det viser de forskellige illustrationer af betydningen af variablen a. Den grønne linje siger, at hvis a er mindre end 0, så vil grafen starte højt oppe og smyge sig langs y-aksen. Herefter vil den nærme sig 0, og derefter smyge sig hen ad x-aksen. Og denne type graf, det er også det, som vi betegner som en hyperbel. Den blå linje, vi ser, siger, at hvis a er større end 0, men mindre end 1, så vil grafen have en voksende stigning, dog vil dens hældning blive mere og mere flad. Man kan også betegne denne potensfunktion som en rodfunktion. En potensfunktion som y er lige med 5 gange x opløftet til en tredjedel, vil altså være det samme som y er lige med 5 gange den tredje rod af x. Den orange linje, vi har her, siger, at hvis a er lige med 1, så vil grafen være en stigende ret linje, og det er også det, vi kalder for en lineær graf. Den røde siger, at hvis a er større end 1, så vil grafen være voksende og blive mere og mere stejl, og det er også det, vi ser her. For at der er tale om en potensfunktion, der skal variablen a altså altid være større end 0. Vi ser nu på variablen b, da den også spiller en rolle i forhold til, hvordan grafen ser ud. Det er nemlig den værdi, der er på y-aksen, når x er 1. For at aflæse b ud fra en graf, der skal man gå ud af x-aksen, til man støder på 1. Derefter går man op ad y-aksen, indtil man støder på grafen, som også er y-værdien. Og det er det billede beskriver her. Altså vi starter på x-aksen og går 1 ud, og så fortsætter vi altså op, indtil vi støder på grafen igen, og det er altså også y-værdien. Jeg vil nu gennemgå beviset for bestemmelsen af forskriften for en potensfunktion givet ved 2 punkter. Kender man 2 punkter på grafen for en potensfunktion y er lige med b gange x opløftet til a, kan man bestemme a og b ved hjælp af beregning. Vi forestiller os, at 2 punkter på grafen er kendt og betegner det første som x1, y1 og det andet som x2, y2. Herefter starter vi ud med at finde a ved at benytte nedenstående formel, der hedder a er lige med log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1. Dette billede er et bevis på, hvordan vi finder frem til den her formel, altså for at finde a. Og da punkterne de ligger på grafen, kan vi opstille 2 ligninger, der lyder således. y1
er lige med b gange x1 opløftet til a, og y2 er lige med b gange x2 opløftet til a. Her skal vi antage, at vi kender x1, x2, y1 og y2, og derved skal finde a og b. For at komme af med den ene ubekendte, nemlig b, kan vi tage forholdet mellem de to y-værdier ved at sige y2 divideret med y1 er lige med b gange x2 opløftet til a, divideret med b gange x1 opløftet til a. Ud af det der får vi x2 opløftet til a divideret med x1 opløftet til a, og det er det samme som at sige x2 divideret med x1 opløftet til a. For at isolere a, der tager vi logaritmen på begge sider af ovenstående ligning. Logaritmer spiller en stor rolle inden for matematikken og anvendes blandt andet i forbindelse med at omdanne udtryk, så de bliver lettere at regne. I forhold til ovenstående ligning skal vi bruge logaritmeregneregel nummer 3, der lyder log a i x'ene er lige med x i log a. X gange log a, undskyld. Når man tager logaritmen til en potens, må man rykke eksponenten ned foran. Derved kommer vores ligning til at se ud. Log y2 divideret med y1 er lige med a gange log x2 divideret med x1. Ud af det får vi log y2 minus log y1 er lige med a gange log x2 minus log x1. Og derved kommer vi altså frem til, at a er lige med log y2 minus log y1 divideret med log x2 minus log x1. For at finde b, der bruger man nedenstående ligning, eller formel, der lyder b er lige med y divideret med x opløftet til a. Jeg vil nu vise et eksempel, hvor jeg sætter nogle tal ind i formlerne. Og hvis vi antager, at vi skal bestemme forskriften for den potentielle funktion, hvis graf går igennem følgende punkter 2,5 og 6,27, så kan vi sætte det ind i formlen for at finde a. Vi tager altså den første formel, vi havde, og sætter vores tal ind i, så det kommer til at hedde log 27 minus log 5 divideret med log 6 minus log 2. Og det giver altså 1,5350. Vi har nu følgende forskrift, f af x er lige med b gange x opløftet til 1,5350. Vi finder nu b ved at indsætte et af de to oplyste punkter. Vi vælger 2,5. Vi bruger her igen formlen for b. b er lige med y divideret med x opløftet til a. Så sætter vi vores tal ind, så den hedder 5 er lige med b gange 2 opløftet til 1,5350. Derved isolerer vi b, så den kommer til at hedde 5 divideret med 2 opløftet til 1,5350. Og derved har vi altså fundet b, som er 1,7254. Det udløser også, at vi får forskriften for den potentielle funktion til at være f af x er lige med 1,7254 gange x opløftet til 1,5350. Som en afslutning på opgaven vil jeg redegøre for væksten for funktionstyperne lineær, potens og eksponentiel. Jeg starter med lineær vækst. Hvis en sammenhæng mellem to variable x og y kan beskrives ved en lineær funktion, taler vi om lineær vækst. For en lineær funktion y er lige med f af x er lige med ax plus b, gælder det, at når den uafhængige variabel vokser med en bestemt størrelse, delta x, så vokser den afhængige variabel med en bestemt størrelse a gange delta x. Dette fremgår også af nedenstående figur, som vi ser her. Jeg vil nu prøve at bevise den den ligning, vi ser her, ved hjælp af et eksempel, som jeg har lånt i grundbogen. Af eksempel 36 fremgår det, at startgebyret for et bestemt firma er på 30 kroner, mens kilometerprisen er på 15 kroner. Da prisen afhænger af turens længde, er p en afhængig variabel, mens strækningen s kan variere frit og dermed ses som en uafhængig variabel. Sammenhængen mellem de to variable p og s kan beskrives uden fra nedenstående ligning. P er lige med 15s plus 30.
I forhold til den lineære vækst er a lig med 15 og b er lig med 30. Hvis vi giver den uafhængige variabel s en tilvækst på 4, delta s er lig med 4, får den afhængige variabel p en tilvækst på delta p er lig med a gange delta s er lig med 15 gange 4 er lig med 60. Dette fortæller os altså, at en forlængelse af taxaturen med 4 km giver en stigning af prisen på 60 kroner. Eksponentiel vækst. For en eksponentiel funktion y er lig med b gange a opløftet til x, gælder det, at når den uafhængige variabel vokser med en bestemt størrelse, delta x, så vokser den afhængige variabel med en bestemt procent, altså a opløftet til delta x minus 1 gange 100. Det er også det, vi ser her. Og det er også det, der fremgår af det nedenstående billede, som der er her. For en eksponentiel funktion kaldes a fremskrivningsfaktoren, og tallet r er lig med a minus 1, kaldes vækstraten. Det er det, vi har her. Vækstratens betydning kan defineres på denne måde. At gange en bestemt størrelse med en faktor a svarer til, at størrelsen ændres med en bestemt procent og forekommer således, at parentes a minus 1 parentes slut gange 100%, det er det samme som r gange 100%. Af forskriften y er lig med b gange a opløftet til x, gælder det, at hvis a ligger mellem 0 og 1, så vil funktionen aftage eksponentielt, og r er lig med a minus 1 vil være negativ. Hvis derimod a er større end 1, vil funktionen vokse eksponentielt, og r er lig med a minus 1 vil være positiv. Jeg vil nu prøve at bevise den ligning her ved hjælp af et eksempel, som jeg også har lånt fra grundbogen af. Og af eksemplet fremgår det, at den såkaldte renteformel, som vi ser her, altså kn er lig med k0, parentes 1 plus r parentes slut, kan defineres som et eksempel på eksponentiel vækst. Den fortæller, at hvis man indsætter et beløb k0 på kontoen, hvorved der er en rentetilskrivning hver termin, hvor renten er r gange 100%, kan man gange indestående med fremskrivningsfaktoren 1 plus r hver gang der går en termin. Efter n terminer står der så beløbet på kontoen, og det beløb det vil i dette tilfælde så være kn er lig med k0, parentes 1 plus r parentes slut i ende. Potensvækst. For en potensfunktion f af x er lig med b gange x opløftet til a, gælder det, at når den uafhængige variabel vokser med en bestemt procent, vokser også den afhængige variabel med en bestemt procent. Og det fremgår også af det billede, vi ser her. At gange med en bestemt størrelse med en faktor svarer til, at størrelsen ændres med en bestemt procent. Jeg vil nu prøve at bevise den ligning, vi ser her, ved hjælp af endnu et eksempel, som jeg også har lånt fra bogen. Vi antager, at bremselængden for en bil er proportional med hastigheden i anden potens. Derved kan vi så stille spørgsmålet, hvor mange procent øges bremselængden med, når hastigheden øges med 10%. Vi vælger at kalde bremselængden for L og hastigheden for V, og derved får vi følgende ligning. L er lig med B gange V anden, hvor B her er en proportionalitetsfaktor. I det at hastigheden øges med 10%, svarer det til, at faktoren k ovenfor er 1,10. For at finde den procentvise stigning på bremselængden, der vil man så udregne faktoren k opløftet til a. Det gør vi ved hjælp af den formel, vi ser her. Så vi siger k opløftet til a, det er lige med 1,10 i anden, som så bliver 1,21. Og derved kan vi altså konkludere, at bremselængden den øges med 21%.